Åh. Hvad er det nu? Nej. Take care, når jeg kaster. Du skal sable pas. Ja, ja. Find fisken i det. Fuck, den er stor. Slå det ud og kom her med det. Jamen, jeg kan ikke slå det ud. Så ryk det der tilbage, helt tilbage med. Så op med. Hvad var jeg sagde? Der er pissegod strøm der. Jeg er sikker på, at der står noget der. Op mand. Ja! Yeah! Det var godt, Jenny. Du er en skat. Du er en engel. Det er godt. Se lige mig, den er god. Nej, det er det sgu ikke. Nej, det er en hav. Nu ligger mit målbånd helt dernede. Fuck der. Fuck. Det er lige mig. Den er jo ikke lidende. Prøv lige vent et øjeblik. Sådan der. Jeg vil bare lige gerne have den op. Den tager jeg fandme. Det er jeg ligeglad med, at jeg tager den med. Den er også på måle. Det er en havørred. Kan du ikke se det? Så sidder du så langt ind, jeg ikke kan få fat i dig, din satan. Hiv. Tror du, at den er på måle? Jo. Det er den sgu. Der er hvad her lige. Hva? Jeg kan ikke få det her ud. Jeg får mine små fingre. Jeg kan bare ikke have kronen, den sætter sig fast i mig. Fuck, den er fin. Ej. Hvor er du sød. Prøv at se den hale der, mand. Den er bare helt lige. Den er dokke. Ja, lad os gøre det. Den er de 40 i hvert fald. Og hvis det er en centimeter fra, så er det lige meget. Der er sgu mange, der kommer op og gyder alligevel. Flot fisk. Ja, nu skal vi lige hurtigt få overstået. Hvad nu tager kap? Linen her. Linen? Eller... Nej, det er lige mig. Det, så har jeg noget at spænde i, når jeg kører. Jamen, det var fordi, jeg ved, at der så kommer blodet ikke ud i systemet.
Tillykke. Takker. Fint fisk. Vi går på hver sin side med jer. Ej, men den kommer lige derude for at se, hvordan gældene, da de kom ned. Nogle af stederne, kan du se det? Ja. Den kommer lige derude fra, den gør. Hvad havde været smartest her? Ja, sådan der. Så lækker bliver han til at snaske op på benet. Godt haft lige en tand højere op måske. Det her, det var lige... Never. Åh. Tak for hjælpen, skat. Nå, sagde. Det var sikkert den, jeg skræmte op af. Det var. Det er bare sjovt, man står der og siger, sikke en god strøm, der er der. Det vil jeg fandme prøve. Bang, så han der. Og jeg tror, jeg skal komme til det igen. Jeg tror ikke, det gider at høre det der... Længste, der er så her. Tror du godt selv, Jo. Hvor er jeg henne her? Ja, næsten. Næsten, ja. Mit hjul bare blev droppet lige ned oven i noget mudder. Det var ikke smart. Nej, det er sgu mudder, du. Jeg vil bare se, der har været fisk, der står på den her på fiskebæk. Ja, de gnav en. Bare med, Den glød efter den, så bed den en gang, så mistede det den, og så fortsatte den, og så snappede den igen, så var den der. Vi kan lige så godt gå på den anden side af den bro her. Ja, fordi vi er skræmt. Jeg fik lige sat fingeren ind i tommelfingeren, den i kæft, mand. Den er lynafledende. Det var min ikke. Nå, men så er det ikke kulfiber, dine her, hva'? Nej, min det er glasfiber. Kulfiber, den er lynafledende. Ja, det er glasfiber. Ja, det burde egentlig faktisk også være lynafledende. Der er ingen jordforbindelse i glasfiberstang. Nej, men det var fordi, da jeg havde sat den ned på jorden, og så så sad den op over, der skulle jeg høre det der. Ja, så jeg tror, jeg kan komme ned her overhovedet. Ja. Ja, der er du kommer til at gå med noget lidt bladværk, men du skal forsøge at se, om du kan lægge siven ned i sådan en tot der. Hvis du prøver at lægge mærke til, prøv at lægge den der tot ned og træde på den. Så er det som om, du hviler ovenpå. Så hviler du på sivene. Altså, så består du ikke i så meget smat. Så kom herover, hvis det er. Du må gerne gå herover med mig. Der er bare stærk modvind lige nu, så det er rimelig svært.
Det er ikke til at kaste her. Modvind. For at ramme ålen, så skal du sigte derude for den rammer der. Men der er jo også, kan du se deroppe, hvor bilerne de kører, der kører åen jo igennem der. Nej, det gør den faktisk, jeg tror den svinger dernede. Ned langs træerne derhen. Ja. Men der kunne man jo faktisk også gå dernede i strækningen. Hvis det var mere plads at komme til at fiske på. Ja, skal vi gå derned og kigge. Vi kan altid gå tilbage. Jeg tager lige kast her, så jeg kan komme til at ramme. Ja, så kommer der ingen vind. Det er bare ikke til at beregne det der. Så er der vind, så er der ikke vind. Så skal man beregne vind, så skal man ikke beregne vind. Så skal man beregne vind. Hmm.